Vinderen af Formland Design Award Autumn efteråret 2010 er Meny med deres Steam Tower. Man kan bruge prisen til masser af ting. Den kan man sige, den gavner jo Meny internt. Vi læner os op af de her designpriser som en, kan man sige, et skulderklap til hele virksomheden. Hvem er føler sig komfortabel med sådan en buket blomster i hånden? Det er fuldstændig fantastisk rart, fordi det er en bekræftelse på, at de tanker, vi har gjort os omkring det her produkt, det er de rigtige. Jeg synes, vi skal sige et stort tillykke, og så selvfølgelig også forstærke, at den store pris er jo faktisk, at I får et markedsføringsbidrag på 100.000 kroner. Nu sidder jeg også selv i andre Design Award-komiteer, og det er altså en rigtig, rigtig stor og meget, meget flot pris. Ideen er jo opstået på grund af, at vi skal lave flere ting end bare en almindelig skål, som er direktørens ønske, at vi skal ikke bare lave skåle eller fade. Så vi sætter os sammen og laver en, som kan mere end én ting. Meny, som jeg jo selv overrækte et års designpris til, jeg synes, de har nogle produkter, som både er kommercielle, har en kommerciel kant, som samtidig, kan man sige, hvor de har en meget organisk line extension. De produkter, de laver, de make a sense i forhold til deres brand DNA og design DNA. Og de sælger deres produkter på et godt prispunkt, så det man ikke tæller overhovedet på folk heller prismæssigt. Så Meny er også en, helt klart også et brand, jeg gerne vil fremhæve.